Jeg har hæklet her i den ene side, og jeg vil lave en hæklekant her, og så vil jeg klippe i midten. Og man kan se her på bagsiden, hvor jeg har hæklet den, at der har jeg ligesom låst omkring hver enkelt strikket pind, så derfor ligger de ligesom og holder på kanten på den måde. Når jeg hækler, så tager jeg mit garn, som jeg laver i en kontrastfarve. Så gør jeg lige først, hækler den lige fast her i kanten. Bare lige en enkelt gang med en kædemaske, så er den ligesom fæstnet. Og så skal jeg ligesom holde tråden på bagsiden og fange tråden der. Så den korte tråd skal jeg lige flytte til siden. Og så gør jeg det, at jeg stikker ned i hver enkelt maske her. Så jeg stikker hæklenålen ned, fanger tråden, stikker op og igennem masken. Ned i en maske, fanger tråden og op og hækler den. Ned i næste maske, op og hækler. Så det er vigtigt, at man sørger for at holde tråden på bagsiden, og så kommer ned i hver enkelt maske. Her kan I så se på bagsiden, hvordan tråden, jeg har hæklet, holder omkring trådene. Så der ligesom man er sikker, når man så begynder at skal klippe i det, at der er låst omkring dem. Så det er en metode, man kan gøre, hvis ikke man vil sy.